Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Bombe, altså min kanal, velkommen til. I går var lørdag, der blev lavet en video omkring min hund, der var hjemme, fordi at Anja og mig havde gået forbi hinanden i forhold til et fotoshoot. Så i dag er det søndag, og der er fotoshoot. Så hun sidder pænt derude og venter. Yes. Borgen er sat op igen i dag. Helt vejen rundt her, lidt anderledes end i går. Jeg har lagt en godbid derovre, jeg har lavet lidt ekstra håndklæder til hende. Ægget står herinde. Og der er et håndklæde herovre i hjørnet også. Derovre. Der er et håndklæde der, og et håndklæde der. Og der er ikke blevet puttet godbid i der, den ligger der i dag. Så har vi en bold herude, og nogle godbider i tæppet, og jeg har brugt lidt mere af tæppet i dag, end jeg gjorde i går. Og så er det ellers bare afsted med mig. Så lukker vi hunden ind. Og så er jeg den, der er rullet. Skal jeg lige have fundet min sko. Altså normalt, når det er, at jeg skal afsted, så vil hun gerne over i garagen, fordi så ved hun, så kører jeg et eller andet sted. Men efter jeg begyndte at lave det her, så kan jeg nærmest... Ja, så kan jeg nærmest ikke få hende til noget som helst. Så sidder hun bare der og kugler og venter på, at hun kommer ind. Sådan der. Hej, dygtig pige. Ja, værsgo. Ja, ja, ja. Så, slap af. Rolig, Kirsten. Du er ikke særlig god til det med rolig. Hallo, her. Skal du op, eller hvad? Du er sat hernede, men er ikke særlig intelligent, hva'? Ej, jeg er ikke særlig intelligent, nej, jeg hedder Kirsten. Din satter wuff. Men hun glæder sig til det her åbenbart. Helt åndssvagt. Søge. Ej, gud, det kan den ikke gøre. Så er den vej der, så... Yes. Så får jeg lige lukket og låst, og så kører vi ud i skoven, fordi mig og Anja har aftalt at mødes derude, i stedet for at mødes op ved hende, op på hendes adresse. Så hun får sin mand til at køre sig derud. Så det er jo praktisk. Sådan der, jeg har fundet Anja ude i skoven. Det er hvad siger man på en pæn måde? Vi er gået lidt skævt af hinanden, men det var ikke længere væk end lige herovre. Der er også en lille hundeskov, og de vil åbenbart gerne lufte deres datter. Jeg ved det ikke. Men jeg har fundet Anja. Vi vil lige kigge på noget bro herinde, hvor jeg også har taget nogle natbilleder, nogle stjernebilleder. Så dem vil vi lige ind og kigge på. Der har jeg to idéer. Så har vi noget badekar snak, vi har haft. Og så har vi lidt familiebilleder, hvis de er hooked på det. Så vi prøver lige noget forskelligt. Yep. Sådan, vi har fundet broen, og så vil vi faktisk lige prøve at skifte noget tøj herinde, og prøve nogle forskellige... hun har taget noget forskelligt tøj med, så det er jo give muligheder, og det er fedt, det er godt. Så jeg har smidt tasken her, og så finder vi lige et kamera til formålet. Jøbba! Vi har fået lavet noget ind i tunnelen. Vi er på vej til bilerne lige i øjeblikket, fordi vi har en lille pige med, som er lidt træt i det. Så vi har taget noget og skudt nogle billeder herinde, og så er det sådan set bare det. Nu tager vi afsted herfra, og så ser vi lige om... vi skal hjem til badekar, og der er nogle billeder, jeg tror, der bliver ret spændende, faktisk. Men nu gnider et make-up, og noget stort balkjoleagtigt tingest noget. Og så i badekar, og så måske en flaske sprut i hånden. Det kunne måske et eller andet. Det ved vi ikke. Det finder vi ud af. Sådan, vi er ved i skoven. Nu tager vi bilerne, og så kører vi mod deres bolig. Og så får vi lige kigget på det her badekar, for sat noget lys op og gjort nogle ting og så her. Alt efter, hvor mørkt der er derinde. Hun får formentlig smurt noget make-up eller et eller andet i hovedet, for at finde den kjole frem, hun snakkede om. Og så tænker vi, skyder noget op på badeværelset. Og så bliver det bare en god dag. Men vi er færdige i skoven i hvert fald. Jeg fik prøvet noget, jeg fandt nogle bregner. Og så var der lidt under broen. Der er faktisk mange billeder under broen. Med forskellige objektiver og forskellige ting og sager. Så det er det for nu. Vi forlader skoven.
og så kører vi en tur. Godt, vi er kommet hjem til Anja, og her er det formøse omtalte badekar. Så det tænker jeg, vi prøver lige at se. Jeg kørte lidt og tænkte på noget med noget pudeværk i ryggen, eller et eller andet, som om man har crashet herude, eller et eller andet, hvad ved jeg. Men nu tager vi lige stille og roligt en ting i gang. Fordi der er også noget med noget vand. Og jeg vil gerne have hendes ansigt fra siden af. Nu kan jeg se, badekarret er lidt smalt i det. Det bliver lidt sværere, end jeg regner med, tror jeg. Men lad os prøve at se, fordi så må vi gøre noget. Og så 16:35 kan altså mange ting alligevel, fordi den er så alt seende. Ja. Det bliver spændende at se, hvad det lige bliver til. Men nu kører vi på, og så tager vi lige derfra. Vi lige landet herinde, har fået et glas vand, og barnet vil ikke rigtig sove. Og det havde vi også håbet på, at det ville under køreturen. Så nu sidder far lige nede i stuen og tager en chiller sammen med ungen. Og så må vi se, om vi kan få lidt fred til lige at få arbejdsro herinde. Men jeg ved ikke, om jeg både skal stille lys op og ditten og datten, eller om jeg skal forsøge at blænde vinduet af. Tankerne kører lige. Så er vi færdige heroppe. Anja, hun sidder stadigvæk ude i badekarret og hygger sig. Og det tror jeg faktisk, det blev nogle knaldfede billeder. Sådan lige vand over kanten, og hun har siddet der i en anden kjole, hvor hun har været beruset og gnider et make-up ud og sådan noget. Jeg tror faktisk, der er nogle rigtig fede skud i kassen, så det glæder jeg mig lidt til at komme hjem og kigge på. Så Anja, hun får lige lov til at sidde derude, fordi dagen, da hun så i mor fylde badekarret op, og så var helvede løs. Så hun vil åbenbart i bad, og jeg har haft et barn, der ikke gad i bad. Altså, det er så meget op ad bakken gør med dem. Gid de bare sådan hele vejen igennem. Så jeg er lige ved at pakke sammen. Og så fik jeg slet ikke brug for alt det lys og mit stativ og alt muligt ellers slæbt med. Så det er jo bare fedt nok et eller andet sted, at man kan nøjes med naturligt lys i et lokale. Fedt nok. Tak for i dag, Anja. Vinke, vinke. Kanon. Fedt. Vi ses derhjemme. Sådan. Vi er lige landet. Hun lå og sov lige før. Jeg var nemlig lige over for at tjekke, om der var liv i den. Og det var der ikke. Det var der ikke. Den lå og sov. Så den lille uf. Og igen. Det er jo klart. Når man kan tømme tingene på 40 minutter, så er der ikke længe underholdning der. Sådan balama uf. Hun var jo træt, og det er det, der drejer sig om. Det drejer sig om at køre hende træt. Men det, der undrer mig, det er, at hun ikke bruger den kurv, hun er til at stå herinde. Ej, men der skal så blive. Ej, men hallo. Hvad skal du? Så jeg har været væk i... Hvad har jeg været væk i? Jeg har været væk siden klokken kvart... Nej, 20 minutter i 11 kørte jeg. Og klokken er 14:45. Og det er jo ikke voldsomt længe. Hun har været hjemme i 7 timer en dag. Det var jeg ikke begejstret for, men det gik ikke så godt med motorvejen eller sådan noget. Hej med dig. Ja, hej med dig. Jamen, det er også godt at se dig, men ikke helt op i hovedet, Kirsten. Det vil ikke være så godt i mit ansigt. Du kan jo godt gå hen og give mig næseblodtrykning også. Ja. Hej med dig. Hej med dig. Hej med dig. Ja, hej med dig. Wow! Kan du lige prøve at lade være med det? Kan du prøve at lade være med det? Tak. Det var rart, hvis du lige gad at lade være med det. Og du har tyk mouse i. Du har tyk mouse i. Hej med dig.
Tyk mousey. Tror jeg lige, du skal ud og kigge noget mere lygtepæle, frøken. Så det håndklæde er tømt. Det håndklæde er tømt. Det håndklæde er tømt. Det håndklæde er tømt. Kurven, hvor der lå lige under knoglen. Knoglen har du så ikke brugt. Og kuglen har hun ikke rørt ved. Men tæppet har hun været. Og så har hun været inde ved ægget. Jeg tror, hun forsøger at vise mig noget med ægget. Jeg er ikke sikker. Fordi hun gik nemlig direkte til ægget, da jeg kom ind. Hun gik direkte til ægget, da jeg kom ind, men der er ingenting i, så det gør den. Ja, det er slut. Slut. Ja, så ser vi den plads der. Sådan der. Ja. Hvorfor har du ikke lige den der bold, der er Kirsten her? Din tumling. Søge. Altså, den hund, den er mærkelig, ikke? Fordi at hun ved, der plejer at være madgudbid i den, så gider hun ikke spise den. Spiser den. Så jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal give hende god succes med den der. Der er ikke en fjernsted der. Men den skal jo rulles rundt. Og så kommer der noget ud af. Det er sjovt, hun ikke fanger den selv, at den står der, og hun så bare skubber til den, interesserer sig for den, viser interesse. Den har stået præcis, hvor jeg efterlod den, fordi jeg satte den i et kryds med hullet opad, for at jeg selv kunne notere mig den, når jeg kom ind ad døren. At jeg selv kunne notere mig, at den var altså god nok, den var forkert. Jeg skulle bare se, om der faldt en godbid ud af den her. Så. Skal vi lige få ryddet op. Fjerne alle de her håndklæder. Men det er en sindssygt god øvelse, den her håndklædeøvelse her. Godt. Sådan der. Så får jeg lige ryddet op. Fordi i morgen, så er det mandag, så skal vi på arbejde, så er der ingen grund til at have det her burværk klar til hende. Fordi hun skal jo ikke være spærret inde. Så jep, det var sådan set det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og jeg har bare ingen. Jo, vi kan bruge og vi kan bruge den der. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.